Exorcisten har jo i mange år ligesom stået meget højt på listen over nogle af de mest, de mest gysede og fantastiske gyserfilm der nogensinde er lavet. Og der er altså, men der er også lavet en rigtig mange efterfølger, som ikke har formået at ligesom kunne overgå ja. den første. Altså William Friedkins værk fra den 73 er jo et gigantisk værk inden for genren, og faktisk egentlig også en udenfor bare kan man sige generelt, ja. bare film generelt ja. øhm, og en, øh, en fantastisk instruktør en ja. så, så der har været meget sådan at leve op til og man har virkelig forsøgt sig og det her, den her nye film The Exorcist Believer er faktisk sjette film ja. i franchisen men måske den der sådan er den øh, første, som er sådan en direkte sequel til ja. 1973 originaludgaven. Ja. ja, der, er nogle, der er nogle tråde, der krydser eller samles på, på Cimi. Så vi har Friedkin, og vi har Exorcisten osv. Men så har vi jo også jo, en øh, inden for de sidste 10-15 år fået det her Blumhouse gyserne. Altså ham, øh, som, de her mennesker, som selskabet, som har lavet alle de her nye gyser med, øh, jeg glemmer, hvad de hedder, men sådan noget The Conjuring og alt dem her. Det er, det er sådan en helt bølge af moderne gys, som egentlig er ret klassisk. Og så er A24 jo også lavet en del. Der er jo også kommet en del, men det er, ja. sådan, det er sådan, den nye, det er sådan, ja. sådan det genrebrydende gys. Blumhouse øh, produktionsselskabet, de, de, står for sådan en ret klassisk gys og har tjent ret mange penge på det mm. og haft ret mange succeser. Så de er altså nu øh, våget at samle eks så franchisen op og kommer her med deres bud på hvordan det skal fortsætte. Og i det hele taget så er det jo ret sjovt eller interessant med hele horror gysergenren har fået en revival. Altså den er blevet eller mere stueren end den har været i mange år. Ja, men den er blevet mere mainstream. Netop med via a 24 og især Ari Aster som har lavet nogle film der der krydser sådan gyser med arthouse. På sin vis, har gjort det jo smart på en eller anden måde, og, og et, et område, hvor man laver spændende film ligesom. Når som regel, så har gyser sådan en funktion. Du skal blive bange, hvis du bliver bange, så er du glad, så går du ud i biografen, og det er det. Men, men der er begyndt at komme film, som sådan udfordrer en mere, end, end bare på gyser. Men de bedste har jo, og det var jo også Fritjens originale yeah. værk, altså de bedste gyser har jo også en eller anden form for kommentar yeah. til den tid, de lavede i yeah. uh, Carrie, for eksempel. er jo et godt eksempel på Stephen, yeah. uh, Stephen King filmatisering. Men uh, man kan sige, at i Exorcist-franchisen, så handler det om en ting, det handler om at nogen bliver besat af en dæmon ja. og at den dæmon så skal uddrives. Exorceres! Ja. Yes. Præcis. Og det er jo ikke lang tid som vi faktisk har haft, altså der var The Pope's Exorcist, der har lige været en exorcist og Der var mange, ja, ja, ja. Så Der har været rigtig mange, ja. Men sådan i selve Exorcist franchisen ja. så nu er vi i vi er i nutiden. Mm -hmm. Vi har et uh, par uh, vi møder dem der uh, hun er gravid, De ja. er på ferie på Haiti. Øh, der er et jordskald, hun kommer til skade, og, men barnet overlever. Så faren, spillet af Leslie Doom mm. Jr., øh, glimrende skuespiller. Han er, nok oh. det, han er nok det bedste for den her film. Ja, præcis. Jeg er, ja. Enig. Jeg er enig. Ja. Han er så blevet alene far med den her øh, datter, Angela, som er blevet 13 år. De bor i USA nu, hun går i skole, for har en bedste veninde, det hedder Catherine. Og så vil Angela gerne i forbindelse kontakt med sin mor. Ja, man er teenager, og man synes, at hos sko er spændende og alt sådan noget. Ikke? Og pludselig så finder hun ud af, at der er alle de her mors ting nede i kælderen, og hun er sådan lidt spændt på det. Og så hendes veninde og hende finder ud af, at hvis man bruger sådan en pendul, og hvis man siger nogle ting og sådan noget, så kan det være, at ånderne er tager kontakt. Ude i skoven, selvfølgelig. Ude i ja. skoven, selvfølgelig. Et virkelig dårligt belyst sted ud i skoven, <laughs> hvor der er virkelig uhyggeligt. Hvis man så bruger sådan en pendul, så kan man måske komme i kontakt med ånderne, så kan det være, at hun kan få kontakt til sin mor. Og min senten, om ikke der er noget, der ligesom slipper igennem denne her åbning ind til det parallelle univers, som de nu åbner. Men sandt, når der ikke er noget, der går galt. Ja. <laughs> og øh, nogen besætter. Og, øh, og nu i den her Exorcisten Believer, der får man simpelthen ikke kun én, der er besat, men hele to, der er dobbelt op. Yes, der er på double up. Nogle, der på, for begge piger bliver besat. Yes. Og skal øh, dæmon uddrives. Af samme dæmon, eller whatever. Men ja. det, så også skal dæmonerne uddrives, og så er filmen færdig. Ja. Øhm. Det er rigtigt. Så var der ikke mere. Nej, og, og, og den, og den starter jo på sin vis ret fedt, fordi det er ret fedt, at de uh, ligesom, uh, stikker snablen i Haiti og voodoo, og uh, al den, uh, skal vi sige, alternative, uh, spiritualitet, der ligesom kunne komme ud af det, og, og så bliver det. det. Og de prøver i virkeligheden at altså alle mulige former ja, ja. for religiositeter, og man, som skal stå sammen for ja. at uddrive de her dæmoner, a det onde uvisse årsager, så er det det, der sker. Jeg kan godt lide ideen om, at jamen, vi skal have en vurdame, vi skal have en katolsk præst, vi skal have... Altså, alt skal ligesom samles, øh, og så prøve at uddrive denne her... Og en artist. en, det en artist far, også, ja. Han tror jo ikke Ja, ja, men det er ja. også rigtigt. Han er helt ude af det, ikke? Ja. Så, så jeg kan godt lide den idé, men der er sgu ikke rigtig hoved og hale i det her pis. Det er der ikke. Altså, det, det, det går, det går sin vandte gang, og der sker det nøjagtigt det, som man forventer. Ja. Og, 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 dermed, så, altså, den er jo ikke engang så dårlig, at den er sjov. Nå, og så gør den jo noget, som jeg, jeg virkelig havde det svært med. Ja. Og det er, at den går tilbage, og det er der, hvor den er en direkte oh. sequel. Ah. Fordi så går den jo tilbage og har Ellen Burstyn med. Og hvis man kan huske fra den første øh, originale øh, Exorcist-film, så er Ellen Burstyn, hun er moren, ja. og datteren øh, Regan, af Linda Blair. Mm. Og den historie rækker den her nye film ligesom lidt trådet tilbage til, at Ellen ja. Burstyn dukker op, og faktisk dukker Linda Blair også op. Ja. Hende, der spillede Pigen, der blev. Ja. Exorceret øh, ja, det, det er lidt en spoiler, men vi vil gerne spoile den her film så, ja. Nå ja, men det er ikke Altså, det er bare for at fortælle Lidt interessant omkring ja. den her film Fordi ellers så er der altså virkelig der er ikke noget, meget at komme efter Altså der er simpelthen ingenting og, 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 og et eller andet sted, så var jeg sådan Jamen den er jo ikke så dårlig, at jeg sidder og bliver sur på den uh, Den er heller ikke god, altså der er intet ved den Det er, det værste sådan en film kan være Det er, at den er røvkedelig ja. Altså, så et eller andet sted, øh, logisk set Så burde den jo få tre stjerner, fordi den er sådan ikke? Men den skal have to jeg synes simpelthen, jeg synes simpelthen ja. det er så dårligt, det her. Ja. Det er så kedeligt, det er så intetsigende, det er så fladt, fæsendt, fuldstændig ligegyldigt. Og, og, så, og så giv mig bare en røv dårlig gyser, så man kan sidde og grine af i det mindste, hvis ikke at de kan finde ud af at lave en spændende en, ikke? Så, så nej, Men der jeg... tager den sig selv lidt for alvorligt. Ja, selv, den, er jo, den, den er jo Langt hen ad vejen. Jeg sad også ja. og tænkte undervejs, Hvorfor har jeg ikke sjov med det her? Altså indimellem, ja. Hvis der er noget et menneske gør, når man er mega presset ud i altså, ekstremer, det er at man begynder at joke. For at lette presset men på Men det er jo selv, noget ikke? med, tror jeg, at uh, hvis man kigger bagom, at de virkelig søgte om tilladelse til at lave den her form for sequel. Og så skal man jo tage tingene alvorligt, ja, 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 ja. hvis man skal have lov til det. Ja, Så det er det. Men, men uh, du har totalt ret. Altså, jeg følger med og giver også kun to stjerner til den her. Uh, jeg er jo let at skræmme med gyser, som du sagde indledningsvis. Jeg, har jeg, har du... jeg sætter mig altid enten ved siden af den, eller lige bagved <laughs> så jeg kan se, hvordan det går undervejs. <laughs> ja, ja, men, hey, det ikke så meget her. Præcis, ja. det er det. Altså, når jeg sidder og røvkeder mig og overhovedet ikke bliver skræmt til en gyser, ja. så er den virkelig, virkelig øh, kedelig. Ja. Altså, så, og kedelig forudsigelig øh, giver ikke noget overraskende. Det er bare alt det, du og forventer af de... en dæmonøddrivelse. Og snakker, snakker, snakker ja. hele tiden. Der er ikke ja. noget, der får lov at være gyselig vi, ude i den store verden. Vi skal hele tiden skal fortælles, hvad det er, der sker. Hvilket gør, det de ikke er særlig spændende. Ja. Så... Men lad os leve Doom Jr. Ja, han må godt lave noget andet godt. Ja, højdepunktet i den her film. Uh, som faren. Ja. That's it. Og ellers så gå hjem og se den gamle eksorcisten. Altså, den er stadig god.